Så er vi nået til dagens tredje og sidste konkurrence. I står 5 her nu, men der er kun én plads videre til vinderdagen på onsdag. Og I har været nede og rodet i skovbunden ud og svømme med hummerne. Nu håber vi, at I er klar til at få lidt luft under vingerne. Jamen det første, jeg tænker, det er, at vi skal da lave en due eller en fasan eller noget. Foran jer, der står der en hemmelig boks. Der ligger forskellige fugle under boksen. Værsgo og løft. Foran jer, der står der engangskopper, der er en chiffon, lecitin, smør, æggehvide og en akvariepumpe. Hvad er det der for en pumpe, der ligger? Hvad skal jeg bruge det til? Meget, meget essentielle ting, hvis man skal lave en lækker, fluffy, luftig dessert. Jeg laver ikke dessert, jeg spiser ikke dessert. Jeg ved faktisk intet om dessert. Jamen, jeg kan lave en flødebolleskum. Det er det eneste, jeg ved, hvordan man laver luftigt. I skal altså bruge en af de ting, der har været i den hemmelige boks, til at give noget luftighed i jeres dessert. Jeg er rigtig glad for, at det er dessert, fordi så har jeg nogle rigtig gode idéer. Spisekammeret, det er åbent. Og vi har givet jer 45 minutter til at lave en luftig dessert til os. Og I ved, hvad der er på spil. Der er kun én plads tilbage til onsdagens vinderdag. De resterende 4, I skal mødes i en lang elimineringsdag i morgen. Er I klar til at lave en luftig dessert? Ja. Ja, tak. De 45 minutter starter nu. Jeg går med en citronformage med en hvid chokoladeis og en kiks med lakrids. Nu satser vi hele butikken. Så jeg går med den 0,01 chance, der er, for at det lykkes mig at lave en soufflé. Jeg vil lave en mousse au chocolat avec le langue de chat et à l'air de l'orange. Og det er traditionel fransk mousse, som er meget tyk chokolade og meget masser af smag. Jeg har lavet citronformage rigtig mange gange. Det er sådan et søndagsprojekt. Når man skal lave en god citronformage, så skal man jo sørge for at piske blommer og sukker rigtig godt sammen til en god æggesnaps. Og så skal man piske fløden, og den skal jo bare lige trække nogle spor, så den lige har fået lidt luft. Jeg skal lave en appelsinmus. Så skal jeg lave noget sne på den her appelsinmus også. Lave noget nougatine og noget chokolade. Jeg tror måske, jeg ved, hvordan man laver den. Jeg priser mig lykkelig over, at jeg kan ryge ud, og så prøver jeg bare at undgå at gøre mig selv fuldstændig til grin. Det er sgu planen. Det lyder som en skovplan. Ja, gør! Og jeg tror, jeg melder mig ind i den kamp. Det er virkelig super fedt, at vi skal i det søde køkken, fordi jeg lærer så meget, men jeg er på udebane. Jeg skal lave en chokoladerulle, og så skal jeg lave en savion-creme. Prøver jeg med igen? Jeg kan godt lide den der med at sige, okay, der var noget, der ikke lykkedes, nu skal jeg fandme vise dem. Og så skal jeg lave savion-creme med hindbærsmag, som jeg køtter ned til nitrogen og smadrer, så får sådan en dejlig luftig overraskelse i munden. Hej Mia Maja. Hej. Hvad så? Er du klar igen nu? Jeg var, og så hørte jeg, at vi skulle lave dessert, så tænkte jeg, ja. Så er det vel vigtigt ligesom at sige, keep it simple. Du ser på det helt forkert, Milde. Hvis man ved, at man er bagud på point fra starten, og chancen for, at man taber, den er forholdsvis stor, så er man nødt til at prøve at tage en chance. Det er det, jeg gør nu. Hvad laver du egentlig, Mia Maja? Jeg laver en vaniljesoufflé. Altså klassisk soufflé. Ja, med vanilje og så hindbærsauce til. Og jeg har aldrig lavet det før. Jeg tror, Milde synes, jeg er sindssyg. Så hvis jeg på magisk vis river den her soufflé hjem, så føler jeg, at jeg står godt. Det er jo som at køre modsat i rundkørslen og lukke øjnene, og så råbe chancen eller ambulancen. Altså det der jo er med en soufflé, det håber du er klar over, Ja. det er, når den er klar, så er den klar, så Så er den kan klar. verden ikke vente Nej. på den. Det er med. Så, når du er klar til at tage din soufflé ud over, Ja, og du har din sauce stående ved siden af, ja tak. og den er klar, Ja tak. så kalder du på mig, Ja tak. og så kommer jeg herned, og så kigger vi på, hvordan den ser ud, når den kommer ud. Ja tak. Fordi alle souffléer, ligegyldigt hvor godt de er lavet, de vil falde med tiden. Ja tak. Held og lykke. Respekt.
skal lige have smeltet smøret her, så skal jeg lave en kakao-chokoladecreme, som skal på køl, så jeg kan skære nogle flotte, altså, ikke så flatterende, men jeg skal lave en chokoladepølse. Jeg har valgt en tung, mørk chokolade med lidt frugtig tone. Skal jeg piske den her i 8 minutter, skal den simpelthen bare have noget gas, så jeg får den her helt faste, lækre italienske meringue. Min kiks, der er det en helt klassisk mørdej. Jeg tilsætter en lille smule mere æggeblom, så den bliver lidt mere blød. Og så putter jeg noget lakrids i. Sukker. Det der. Jeg har lavet det flere gange, og jeg har altid ringet til min mor og spurgt, om det har grynet noget. Og hun siger, det er helt normalt, at det er så grynet. Så det er jeg helt rolig på. Jeg har pisket mine æggehvider, så de er dejligt luftige. Og så vil jeg begynde at vende dem stille og roligt, lidt ad gangen, ind i min chokolademasse. Lidt ad gangen. Og det er en dejlig tyk chokolademasse, som det skal være. Men så er jeg også forsigtig med at vande æggehviderne i, så den beholder så meget luft som muligt. Tiden går. I har 30 minutter tilbage. Det er spændende, det her. Ja. De hæver. Sådan. Var det god? Jesus, det lykkes. Jo. Det er nok noget af det mest vanvittige at binde an med at lave. Og jeg synes, at det er sejt, du gør det. Tak for i dag. Tiden går. I har 30 minutter tilbage. Det er spændende, det her. Ja. Æggehviderne, de skal piskes stive, så de kan blive vendt i den her opbagningsdej, der kommer ud af æggeblommerne og mel, mælk og smør og sukker. Appelsinmusen skal på chiffon, fordi den skal have lidt ekstra luft, og fordi så kan jeg i hvert fald få lov til at lege med noget flydende nitrogen. Hej, Sørse. Hej, Kasper. Der er sgu fart på her, hva'? Ja, der, Det der, det ligner umiskendelig chokolademus. Det er det. Det er min mors chokolademus. Det er din mors chokolademus. Ja. Så det er simpelthen, nu snakker vi traditioner og sådan noget. Ja, det er noget, jeg har vokset op med, og det er faktisk min yndlingsdessert, og la mousse au chocolat. Ja. Sådan en fransk traditionel opskrift med Le Grand Marnier i. Men når jeg sådan kigger rundt, så er det den, vi skal have, eller hvad? Eller skal Ja, så vil jeg lave en appelsin sådan er med lacetin. Tænker jeg, så kan jeg lægge noget af appelsin luft ovenpå. Fordi der er Grand Marnier i, så tænkte jeg, så kan man lige tage lidt af det ovenpå. Så du vil, juice dem, eller? Ja, juice dem, og så lave sådan appelsin er. Okay. Og det har jeg set, at man kan bruge lacetin for at gøre nøjagtigt det. Bare på en ren, dejlig appelsinjuice. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan nå og kan finde ud af at lave noget brændt hvid chokolade. Den hvide chokolade skal lige brændes lidt i ovnen, fordi så giver den lidt knas til retten. Lige nu står jeg helt vildt bekymret for min appelsinmus inde i køleren. Om jeg overhovedet kan nå at få den sat og blive kold nok. Jeg aner ikke, hvor lang tid sådan noget tager. Jeg er mest bekymret for, at jeg ikke når alt det, jeg skal i dag. Jeg kan se allerede, at jeg har sådan meget travlt. Jamen, jeg er i gang med at gøre klar til at lave en Savillon-creme. En varm, luftig creme. Jeg skal vise, at den der Savillon-creme sidder lige i skabet. Og det er jo lidt spændende, fordi jeg har jo stiftet bekendtskab med den tidligere dag. Men jeg synes bare, at den er så lækker til det her, den her chokoladedessert. Så jeg står og presser nogle appelsiner for at kunne, som skal legeres med noget flormelis og nogle æggeblommer over et vandbad, hvor jeg så får den her luftige, lækre creme ud af det. Jeg begynder at røre de her, eller vende de her æggehvider ned i den her masse dej, der er af æggeblommer og mælk og sukker og de andre ting. Og jeg synes egentlig, det ser meget godt ud. Var det nu, du havde lyst til at komme? Det så da så interessant ud. Ja, perfekt timing, ikke? Jeg er ikke lige helt klar til at snakke med dig, Kasper. Luftige desserter. Ja. Godt, og så ligger der sådan en gang knas.
Og så ligger der en gang... ja, det ser vi lige på, hvad det bliver til. Og hvad har du i den der? Der har jeg noget appelsinmus. Jeg lige vil lave noget sne af også. Har du lavet det før? Aldrig. Nej. Jeg har aldrig lavet mus før. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Det er bare fuld fart, og så ser vi, hvor vi ender hen. Nu vil jeg lige se, hvad den kan. Hvad den kan? Ja, om der Du skal... har en idé om, hvad den kan nu. Jeg går lige væk her. Ja, det vil jeg også gøre, hvis jeg var dig. Ja. Hvis ikke det går godt i dag, så har du det mindste nålen til morgen, hvis der er noget. Ja, lige præcis, ikke? Den er jeg glad for lige nu. Ja. Ja, jeg tror, hvis Kasper han skulle give mig en karakter lige nu, så havde jeg nok fået 0-0 og fået at jeg kunne komme tilbage igen i morgen. Nu kan man fryse det. Hvorfor? Fordi, Men er det så luftigt? Nej, altså, er der stadigvæk noget luft i den, vil jeg da sige. Det bliver stadigvæk tungt, men... Der er også meget mus i den, ikke? Ja. Har jeg gang i noget helt sygt her? Den smager sgu meget godt, altså. Den smager godt. Den smager godt. Skal jeg lade være med at... Ej, det skal jeg ikke. Ej, det skal jeg ikke. Jeg gør det. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo. Hej. Jeg taler helt vildt meget med mig selv, fordi det er altid godt at have et intelligent menneske at tale med. Jeg elsker at arbejde med sprøjteposer. Det er som skabt til mig. Så ved man, at man er på hjemmebanen, når jeg tager en sprøjtepose frem. Jeg vil prøve at lave de der kiks long de chat. Og se, om jeg har tid til det. Det så længere tid at folde den der creme, end jeg havde regnet med. Så det bliver jo lidt knap nu. Men jeg tænker, lige så snart jeg har dem i ovnen, så kan jeg lave det der appelsinskum. Jeg har lavet de der kiks et par gange før, men jeg vil indrømme, at jeg er ikke så dygtig med sådan en sprøjtepose. Det ser meget rigtigt ud, gør det ikke det? Jo. I forhold til ting, man ikke ved i, så synes jeg, det ser fornuftigt ud, det der. Det er det sygeste, det her. Det ser flot ud. Ja. Så skal jeg have lavet nogle med klar inspiration fra Milke. Så skal jeg have lavet nogle... altså i virkeligheden kunne man måske kalde det friterede marengetær. Jamen, det ser super godt ud, og det er mega sjovt, det her. Nu skal de her souffléer i ovnen på 200 grader. Det er all in nu. Mus. Et eller andet. Chokolade. Skruer vi op for. Hvad har jeg glemt? Så er det jeres sidste 15 minutter. Du skal ikke til det. Det gør jeg da ikke, men det er spændende. Jeg tør jo dårligt at røre oven på køkkenøen i frygt for, at de falder sammen inde i ovnen. Jeg skal nok nå det. Der er masser af tid tilbage. Du er 12 minutter tilbage. Ja. Knap ud. Der er 11 minutter tilbage. Citronformage har også sat sig. Han sat sig. Skide godt. Jeg er så bange for, at jeg ikke når at komme i mål med isen, og den ikke når at tykne nok. De hæver. Sådan. Sådan. Var det god? Jesus, det lykkes. Med tabionen. Den må ikke blive for varm. Den må godt få rimelig meget gas, når man laver den her, men den skal selvfølgelig ikke blive alt for varm fra bunden. Men når jeg rører hele tiden, så hjælper det på, at det bliver hårdt. Det bliver blandet rundt. Jo. Hindbær. Nougatin. Citronskal. Det der. Eller for satan. Selvfølgelig glemmer jeg min chokolade i ovnen. Jeg glemmer jo altid et eller andet, så det skulle ske. Jeg tror, det er fint, jeg glemte den lidt, for den smager okay. Hej. Hej så. Er du også lidt i vildrede? Jamen altså, jeg skal jo have min is færdig, og den lader sig jo lidt vente på sig. Nå, mindre detalje. Hvorfor gør den det, mand? Ej. Mens jeg kigger ind i ovnen,
så ser jeg, at den ene lige pludselig vulkanerer ud til den ene side. Nej. Skal jeg ikke prøve menu, når de hæver sådan derover? Og det er sådan røget ud over. Jeg har det tilbage. 9 minutter tilbage. 9 minutter, og jeg har ikke særlig meget dej i. Jeg har aldrig lavet soufflé. Jeg aner det ikke. Pas. Ja. Jeg kan ikke nå at lave ny. Jeg vælger at gå med dem, der er inde i ovnen. Milke, nu skal vi se. Jeg har lavet en soufflé. Jeg tror, han tænker, hold kæft, noget lort, hun har lavet. 5 minutter igen. Jeg tror faktisk, det ser bedre ud, end jeg har tur håbe på. Den er pisseflot. Helt vildt. Men jeg kæmper lige en lille smule med at finde ud af, hvad jeg egentlig vil have på. Jeg er nogenlunde tilfreds med min is. Jeg kan godt være lidt i tvivl om jeg ikke har givet den nok nitrogen, men jeg vil hellere gå med en, der er lidt for flydende, end en, der er skældt. Det er jeres sidste 2 minutter. Det er spændende. Ja, perfekt. Min soufflé, den smager lidt ligesom en ikke så legeret vaniljeis. Så sådan lidt af æg og lidt af vanilje. 60 sekunder. Jeg er lidt irriteret over, at min meringues ikke er løs. Jeg har valgt ikke at lægge den på tallerkenen, fordi den er simpelthen ikke blevet frosset nok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Træd ud af jeres køkkener.